counter. Nå, hej YouTube. I dag spiller vi noget counter. Som I sikkert kan se. Shit. Jeg tror ikke nu. Og vi spiller sådan en, hvad hedder det? Swap. Så vil jeg filme også. Jeg filmer fandme. Okay. Vi spiller sådan en prop bane, der er fucking awesome. Og den er bare pisse svær. Hold kæft, man. Nu skal jeg til at filme. Jeg kan slet ikke finde ud af den. Nu har jeg advaret jer. Ja, og vi finder lige en anden. En refleks. Og han har jo også min fucking de andre skulle. Der var også en lavet trappehjul. Fuck. Ja, det fandt den til daglig der, vi kan høre. Det fandt jeg til daglig. Ja, det fandt jeg til daglig over i skolen. Så når jeg skal lave lektier, så siger han til vores lærer. Hvad skal jeg? Når hun lige har fucket. Hallo, kom ind i min. No name, no fame. If you don't have a name, you know have a fame. Han står kæmper på Taylor. Cola Kai og John Cola Kai, han er klar. Cola Kai med den store far. Cola Kai, han er klar. For han er sej. Nej, Cola Kai, han er sej. Han er nok der. Big Cola Kai. Han kæmper i Nybrum. Kom nu. Never mind. Men, ja. Goddag. Jeg optager en YouTube-video. Skal vi hvad jeg gør? Du optager ikke min YouTube-video. Jo, jeg gør. Okay, hvad hedder den så, når den er færdig? Det ved jeg ikke endnu. Det skal jeg nok sige til dig, når jeg har filmet færdig. Hvor fanden kan jeg ikke videooptage, mand? Jeg kan du ikke videooptage. Fandt jeg Carly med at optage en video. Men jeg kan i hvert fald skrive, hvad kanalen hedder. Hvad? Bare lige til en på okay, jeg skriver det lige. Der er det lige talt før. Det er jeg ikke. Jeg har sgu da ikke engang tændt på Movie Maker. Movie Maker. Det har du ikke en dårlig åndelig nu. Han er underground, han er lang gang. Sådan der, jeg har skrevet den nu, Hvad? Du skrev? Min YouTube-channels navn. Du behøver sgu da ikke, de kan sgu da bare trykke på din YouTube-channel, når de ser din video. Ja, det ved jeg, men det er bare fordi jeg ikke ved, fordi jeg ikke ved, hvad videoen skal hedde endnu, ligesom. Så film dog, mand. Det er aldrig film. Kom, film. Eller de tykke film. Stop TV-cam. Nej, fordi det er vores base, så hold det kæft. Kom nu, film.
Det var der ikke noget, der hed. Det var der ikke noget. Er der ikke? Det er i hvert fald det, den hedder. Jeg skal nok sige til dig, hvad filmen hedder. Når den er færdig. Min mor sætter pæk, eller hvad? Hallo, jeg kan ikke føle mig. Du må ikke camp. Og happy hands, du må ikke campe. Hallo Sebbe. Sebbe, hvad filmer du på? Sebbe, hvad filmer du på? Traps. Ja, men altså, hvad filmer du på? Hvad for en knap trykker du på, før du filmer? F9. Jamen, når jeg trykker på F9, så dør jeg. Nå, det er fordi, du skal trykke på FN F9. Altså, du skal holde den der FN nede, og så skal du trykke på F9. Yes, hvad? Hvad skal du holde i? FN. FN, der er der ikke noget, der hedder FN. Jo. Hvor ligger FN? Lige ved siden af CTRL. Jeg hedder John, og det er plus mit lort. Nå, Ja, den holder du inde, så trykker du på F9. det er stadig ikke. Nå. Det er i hvert fald det, jeg gør. Så, det fyrste, hvis du kan. Hurtigt, skynd dig, skynd dig! Du der Darkness, bruger du måske sådan noget stemmeændring? Ja, helt vildt meget. Fordi du har en mega dyb stemme. Jeg har sgu da ikke dyb stemme. Det er pisse meget min normale stemme, det her. Nu går vi bare Frederik style med out. Jeg bruger kun Glock. Hvorfor kan jeg ikke Jamen det filme? kan vi da også se på dit score, det klarer du da fint med. Hvad vi siger? Det ved jeg ikke, men dit score er ikke i hvert fald ikke særlig god i forhold til, at du kun på Glock jo, så. Nej, jeg er for den dårlig. Den er god i forhold til, at han kun bruger Glock, og han desuden han også lige kommet ind. Nej, prøv, han har 4 kills. Ja, og han har lige kommet ind. Prøv, jeg bruger kun AVP, jeg har 22. Ja, og hvor længe har du spillet? En halv time nu? Du har nok bare stået i noob-gruppen det hele dagen, Hvorfor ikke begynder også? du bare? Hvorfor? Nej, jeg har ikke, fordi der kan jeg ikke komme ind. Fordi jeg stræber en motion, før jeg går derind. Hvorfor kan jeg ikke filme? Kom nu. Er det nederen, eller hvad? Er du sindssyg, mand? Jeg ved ikke, Jail. fuck jeg kan filme. Gør det bare. Godt lavet. Kom nu, mand. Du har kraftigt vildt savet det der. Tak. Kraft. Så er der serveret! Næste runde er så det en, der giver mig en free AWP. Nej, kan du ikke bare sige AVP? Og nej, det får du ikke. Fordi du sagde jo, du kun ville bruge Glock, ikke også? Det gør du så ikke, hvis du skal have en AVP. Jeg bruger Uto Sniper. Den hurtige der. Uto-sniper, uto-sniper. Ikke Uto. Undskyld. Det skal jeg nok huske til. Altså, hvad? Det håber jeg, du gør.
Jeg er altså helt ny ikke også til det her hovedhus. Det hedder højhus nu. Okay. Han er oppe på TT. Hallo, har du måske tænkt på, at man tror lidt, du er en troll? Fordi du lyder ret dum, og jeg tror ikke, at mennesker er muligt at være så dum. Jeg tror bare, du siger det for sjov for, at vi skal tro, at du er dum, men det er du slet ikke. Du er sikkert bare en troll. Jeg er en ordentlig syg AK 47 game. Ja, helt klart. Det er derfor, du bruger klokken. Jeg ved godt, du prøver sikkert bare at trolle os, og så vi ved godt, du lader som om du er dum, og så prøver du at trolle os med det, og så gør du grin med os, så snart vi tror på dig. Jeg bruger af for helvede. Au. Au. Jeg må affejle. Hallo, jeg har også på. Okay? Hallo, man! Jeg falder din mor, man! Jeg burde... Nå, så gør det bare. Jeg sagde til mig selv, like a boss. Like a mouse. Det skulle da like a bag. Ses YouTube. Ses.